Arner. Jeg er lige flyttet skole, og det er ret svært at få venner i den nye klasse. Der er specielt 3 piger, der mobber mig meget, men jeg ved ikke hvorfor. Det er da klart, at der er ingen, der gider være sammen med dig, klammersvin. Fik du sms'en, og vi mener faktisk, du er et klammersvin? Ja, der. Kom, vi skriver. Er du okay? Du skal ikke tage dig af. Du er så grim, at ingen gider se på dig. Så hvorfor tager du ikke bare livet af dig selv? Sendt. Nu skal vi virkelig ind og give ham skræk for livet. Det har jeg altså overhovedet ikke lyst til. Hvad med dig? Ej, jeg synes altså også, det er lidt synd for ham. Ej, hvor er I bare dumme. Kom, lige og sige undskyld. Vi kommer nu. Shit. Må jeg ikke slå mig igen? Vi vil bare komme for at sige undskyld. Ja, det var ikke så sødt med de der beskeder og det der. Jeg tilgiver.